Hej, Mads og Magnus. Jeg vil nu lige vise, hvordan det er, I skal sætte det her op, når jeg nu skal i gang med at lave det her. Som sagt, vi har vores Arduino-plade her. Jeg har ikke smidt noget andet på lige nu, så det er bare sådan, som den er. Og her har vi vores modtager. Og for enden af den har jeg monteret 3 ledninger, som så passer sammen med den ledning, jeg sidder foran. Det betyder, at den sorte ledning her passer med den sorte ledning her, og så ligeledes med alle de andre farver. Den sorte her på, det er ground. Så den kan vi passe og smide ned i en ground, og som sagt, den ved vi godt, vi har hernede af. Undskyld lidt, hvis det er dårlig billedkvalitet eller dårlig lys, men det har ikke andet lige nu. Sådan der. Og den her, som sagt, det er en den, hvor volden går igennem, det er den røde. Den skal ned i 5 volt. Og den er sådan set lige ved sådan en ground her, så jeg smider lige hurtigt i. Sådan der. Nu sidder 5 volt lige ved siden af ground nu. Og den hvide her, det er den, som ligesom går ind i selve softwaren eller computerprogrammet. Og fortæller, hvad der sker. Og den skal i A4. Det kan jeg faktisk godt se her. A4 IR A4. Og eftersom den står her, så skal den herned i. Sådan der. Og vi kan nu lige vælge at uploade det her program til vores Arduino board. Uploader. Done. Okay, og så får vi se, om vi faktisk får noget ud af det her. Så vi går under værktøjer. Serieport. Nej, ikke noget. Seriel overvågning. Sådan der. Så den her op. Og som sagt, der står en lille skrift nu. Jeg ved ikke, om kun min computer der gør det, men det gør det en eller anden grund. Og for ligesom at se, om den virker, så kan jeg faktisk tage min fjernbetjening. Jeg prøver at trykke et eller andet, så det virker. Så ja, så prøver jeg som sagt lige at trykke noget her, så det virker. Og der kommer noget af det. Og for ikke lige, så I kan se, at jeg ikke lige snyder eller et eller andet. Jeg gør det her. Se, jeg trykker nu. Og listen deroppe, den bliver bare længere og længere. Så på den måde kan vi simpelthen godt se, at det fungerer. Okay. Og det næste vi så skal gøre, det er, at vi skal lave en receiver. Den fungerer sådan set på samme måde. Jeg opstiller det her på akkurat samme måde, som vi gjorde på den anden. Vi prøver at tage den derfra. Og jeg kan sige, at vi er i gang med vores sender nu. Det er rigtigt, det er senderen, vi er i gang med nu. Jeg finder lige den, jeg fik lavet. Den er her. Dog har jeg ikke flere hvide ledninger, så den bliver lige grøn i stedet for. Men den smider jeg som sagt også bare ned i 5 volt. Og den sorte i ground. Og den grønne her, det er så den hvide på selve ledningen her. Den smider jeg over i 3, fordi det var den, der fik at vide, at det skulle være i programmet. Ja, og nu har jeg selvfølgelig lige et andet program åbent, men de 2 programmer, det er dem, der ligger inde på Edge Learning. Jeg kan lige finde det her, så I kan se, hvad jeg mener. De ligger som sagt herinde under det her link, der nu er her. Og den her, den findes ind under Edge Learning siden. Og jeg lige sige, hvad den hedder. Den hedder IR sending og modtagelse med Arduino. Infrarød, sådan set, ja. Så ja. Den downloader vi og åbner på programmet, og så kan I så åbne, der er en, der hedder, det ligger, skal lige sige, det ligger under eller mappen, der hedder eksempler. Så er der en, der hedder sind test, eller sind rev, jeg kan faktisk ikke huske det. Nej, en der hedder RIB test for receive, og så er en, der hedder sind test for at sende. Som sagt, så skal sind, den skal passe sammen med den, der sender, som er den her, og den, der receiver, skal passe sammen med den her, som ligesom er den, der modtager. Så ja, det er den måde, det foregår på. Så det, jeg godt kunne tænke mig, at I gjorde, det var, at I her ved computeren har en, der modtager. Så det er sådan set ikke den her, det går nok den anden, men at I laver en, der modtager, som er sat til computeren hele tiden, med programmet receive, hvor I også indtager lidt med, hvor I så får det der LCD-program ind over. Jeg forklarer lige i skolen i morgen, så jeg bedre forstår det. Men ja, så laver I en som sender,
Men denne gang, modtager. I laver en af modtager, som sidder ved computeren hele tiden. Og så laver jeg en anden Arduino, hvor jeg programmerer den til at sende. Som I så skal smide en knap på. Så når I trykker på den knap, så giver den sådan ligesom en lille signal. Bare sådan lige hurtigt. Ligesom I kan se, at fjernbetjeningen gør, når jeg trykker på den. Bare lige hurtigt signal. Og så skal det være sådan, at når man trykker på knappen, så skal tiden starte. Og når man trykker igen, så skal tiden stoppe. Det er sådan set det samme princip, som de andre grupper de laver. Hvor de får den til at starte og stoppe igen. Det eneste I gør af forskel her, det er, at I gør det ved brug af dem her i stedet for. Det er faktisk lige til, og jeg er faktisk ked af, at jeg ikke lige er der i morgen, eller er der på torsdag, fordi det var faktisk rimelig nemt, det her, der fandt ud af det. Så det I laver, det er som sagt en der modtager, og en I kan have ved siden af længere væk, som kan afsende. Det er sådan set det.